Arbejder du meget med computer, bør det være med selvstændig skærm, tastatur og mus, da det er meget lettere at indstille optimalt end en bærbar. Dermed opnår du lettere en god arbejdsstilling. Har du en bærbar, så brug en ekstern skærm eller en docking station, så har du friheden til at indstille tingene. Læseafstanden fra dig til skærmen skal være 60-70 cm eller en armslængde. Når du sidder optimalt, bør din øjenhøjde være 15 cm over skærmens kant, eller hvis du strækker armen vandret frem, skal fingrene pege på den øverste tekstlinje. Det sikrer, at du slapper af i hals og nakke. Skærmens hældning skal være som den, du selv har, når du læser en bog.